alle sammen. Og velkommen til denne video. I dag sidder vi inde på Badline, mig og Harvey. 1, 2, 3, 4. Hey. Okay, Og vi skal bare spille noget 1 mod 1. ja, og jeg er rimelig lort. Han er så flækket mig, så 10 ud af 10 gange. 10 ud af 10 gange, nej. 9 ud af 10 gange, fordi Sikkert. der var en gang, hvor jeg nakkede, hvor jeg havde et halvt liv. Du havde et halvt hjerte tilbage. Okay, nu kan jeg bare overhovedet ikke finde at ramme noget. Typisk. Wow, det var What? så. Jeg laver godt ramme så meget. Okay, rip life. Oh shit. Jeg går ind i. Cobblestone generator. That cobblestone Nej, generator. nej. Det var. Nej, nej. Wow. Okay. Vi tager ski. Ja. Nej, ups. Hvad tager vi så? Bare accepter. Okay, godt. Det skader bare mega meget med bue. Jamen, du får en syg til bue, jo. Du får en snyd. Men jeg kan ikke få noget bue lige nu. Det kunne jeg lige før, men nu kan jeg bare ikke ramme noget. Og jeg kan bare ikke ramme. Og jeg kan. I må undskylde, hvis jeg svinger rimelig meget med min skærm. Nej, hvad? Au. Jeg skader 2 hjerter. Eller 1. Nej. Okay. Jeg er klar. Du skader mega voldsomt. Nej, det er det ikke. Jo, jeg har et halvt hjerte. Har du? Nej, hvor er det klart. Jeg skulle ramme der 1 gang. Nu tror jeg, jeg skal. Jeg venter for måske en af mine første gang. Jeg har måske ikke lige den bedste teksteffekt på det. Jeg er bare fedt fuld for jer. Ej, okay, rip life. Oh fuck. Edit. Tak. Nå, jeg kunne ikke se, at jeg lige mig. Wow. Okay, det var meget klamt. Ja, det var I'm a juke. nej. Fuck af. Først du speed, og du bliver sindssygt med speed. Ja. Please. Fix. Combo. Boom. Rammer mig 1 gang. Fix. 2 gange. Rammer 2 gange. Oh shit. Ja. Nu tager vi Skype. Vi skal starte sådan lidt forskelligt. Ja. Okay. Ellers må jeg ikke gå helt ud over. Ja. Nej, ikke gjort det. Hvordan kan du bare gå ned? Det er fordi, jeg kommer til at hoppe i stedet for shift. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kommer til at... Okay, hvor jeg er god til at blokke. Men hvor er jeg god? Så se mig. Helt seriøst. Det er jo. Jeg kan bare blokke mig op i Nej, træer. quick er du. Så jeg kan gå op i træ også. Jeg er god til at blokke. Men jeg kan ikke komme længere op. Sådan der. Wow. Kan du lade være med at kravle i træerne på skolen? Wow. Det der, det er fandme smart, det der. Så du lige det? Så lige hvor smart det der var. Om det. Så det var smart. Det her var mand. Gardier. Wow. Ultra god. What? Ja, du skal lige se min video på bag. Og du skulle lige ind og se, hvor god jeg er til blokket. Nu tager vi horse. Nej. Det er noget, som vi begge to er meget gode til. Ja, skide god til det. Vi shifter bare. Men jeg kan ikke engang... Er vi bare lidt forbi den? Jeg kan slet ikke ramme den. Jeg prøver endda at ramme din hest. Jeg har prøvet at ramme dig. Nej. Det er det værste hjemmekøb, jeg nogensinde har lavet. Ja, wow. Au. Er du den hest, mand? Tak. Nej. Kom. Det er den værste til at skyde på en hest. Ikke engang fordi min hest har lidt liv. Men det er det nu. Jeg ramte din hest, og så røg pilen tilbage. Wow. Nej! Min hest, og så bliver jeg teleportet tilbage. Nej! Jeg skulle ikke give dig et slag mere. Bare på den. Med mig, der troede jeg ikke, jeg nakkede dig. Det så helt mærkeligt ud. Wow. Jeg vendte mig bare om, og så har jeg nakket. Wow. Jeg dagger du fuldstændig. Nej, jeg skal lige se den højt bare klar. Og det er virkelig langsomt, det gør. Men jeg skal også lige sætte min. Okay.
hvad sker der? Nej! Nej! Jeg brænder ikke. Hvad sker der? Nej, nu er der en blok op i mit hoved. Nej. Ja. Nej, så skal jeg få tage på mega lang tid. Jeg kan ikke engang smadre de der bloks. Løb! Løb! Nej! Ja. Okay, nu skal man bruge økse i stedet for svær. Okay. Og man må ikke bruge lægebugt. Jo. Nej, det er for kedeligt. Kom nu. Okay, så prøv lige vent. Jeg prøver at finde noget nyt. Ja, jeg er klar. Okay, prøv lige vent. Du laver ikke et eller andet. Okay, sådan der. Så går du bare kun efter lavebakken nu, eller hvad? Der var så meget i den der, mand. Fuck, der var i, mand. Var det nøjeren, det her? Nej! Nej! Nej, var det nøjeren? Var det nøjeren? Og jeg har bare ikke nogen vandbuk. Nej! Havde du ikke nogen waterbucket? Nej, jeg har kun til lægebuk. Jeg er nødt til at spille med dem i kamp, det her setup, fordi at jeg kan ikke finde ud af at få mig selv ud af lave, så, hvis jeg ikke bruger det. Sådan der. Må man komme på Axe, eller hvad? Må man komme på... Nej, nu skal man komme på pickaxe. Pickaxe, ja. Det er godt, det her, mand. Nej, jeg kan glemme det også. Ja. Man skader like et hjert. Nej. Ikke min waterbucket. Min lavebucket. Nej, ikke min waterbucket igen. Tag den nu. Vi var fucking nu til det her bare. Ja, så. Sådan. Altså, min lavebucket, den forsvinder bare mega langt væk. Sådan der. Altså, what Hvor the crap? Nu har jeg ikke flere. Altså, jeg skader dig sikkert heller ikke noget. Ja, jeg fik den lavebucket. Perfekt, sådan. Aller jagtbar, mand. Aller sneakersbar. Hvor er min lavebucket? Den tog jeg jo. Ej, hvor er det fix. Og det gør sådan der. Ej, nej, jeg ødelagde lige min egen lavebucket. Han har bare taget din. Nej. Det er bare om lavebucket her. Ej, jeg står i en blok. Væk med. Og jeg tænker også, det her det bliver måske den sidste kamp. Ja, det gør jeg. Fordi hun har allerede været over 8 minutter. Ja, nu det. Kom nu her. Så lige, hvor smart det der var. Ja, nu plukker jeg bare i. Det var ikke så smart. Altså, det her, jeg siger, det skader ikke noget med den her pickaxe. Hvor meget skader det? Prøv lige vent. Jeg siger gør sådan. Også godt på. Og nej, jeg ved det ikke. Sådan er så godt lidt hurtigere nu. Nej. Hvor er det flabet? Hvor er det flabet? Jeg tænkte så lige. Holy damn. Holy damn. Nej, jeg skal ikke selv gå ind. Du kom pickaxe. Du kan lige lave noget til pickaxe. Syg kombo. Nej. Nå, men drenge, jeg tror det her bliver den sidste, eller det var den sidste kamp for den her episode. Tak fordi I så med, og husk at smide et like og subscribe. Ja, husk at smide et like og subscribe. Ja, og sub på, hvad hedder du? Det er pigman.dk. Ja, og sub på mig. Jeg linker ham i beskrivelsen. Ja, jeg kan ikke linke ham i beskrivelsen. Ja, måske, så hej. Ja, hej.